stykker, den her. Ja, og så kan der hul i den her. Jeg ser det film om det. Og det er en chipper der. Det var det en anden. Men nu er jeg startet med dig. Hvad var så du skulle have gjort det? Ja. Så det kunne være alle ting. Du vil også komme helt fra det. Camilla, så kan I ligesom bestille en tid. Men nej, lad nu stå der på bordet. I skal nok få. I skal nok få. Jeg kan ikke vise dig. Jo, hvis der er en spurt, det skal jeg. Må jeg se din svine? 20. Nej, det er faktisk den 20, der er en karton. Nu er det, ja. Det er den mere trolden. Jeg kan lide alle sammen, jeg kan spille. Ja. Jeg kan bare. Jeg skal lige have den. Fordi det er mig bag. Det er mig. Jo. Nej. Jo, vi kan lade den ligge. Nej, så er det ikke. Så er det vist en lille. Det gør jeg også for mig. Elisabeth, det er din på bagen. Jeg får job til. Sådan. Der vinder første præmien. Ja, så er nu min også. Ja, så er jeg også. Dit navn står her. Mit navn står her. Det står her. Selv knaller du over. Det er sådan lidt. Det er udenpå. Det er skrevet mit der. Ja, det skal stå indeni, så kan man ikke se, når du maler det over. Har vi den her? De ikke har. Hvad er det med? Så kan du male over. Det er meget. Det ser jeg godt. Hvad skal du have? Han har mega dyr her, men nu har han bare fået en ny. Så det er ikke det samme navn. Nej. Det er næsten mega. Det er godt, den her farve. Min fætter, han var faktisk godt med gær. Så hun mig, og hun mig lader ikke mig i spillet. Hun har den her også i grøn. Hvor er det så der med? Det er klart 2-1. Nej, Du må ikke skuffe, hvad er det? Jeg synes lige om men det var det nu din. Jeg har også neglelak på. Men jeg har også lyserød på. Det er flot. Og havde jeg også den der stjerne på. Den der gule. Den der. Der ligger derovre. Der ligger Nilla. Så meget som jeg synes, der ligger en fuld ind. Men altså, nu skal I ikke sidde og Det er lys. ja, lugter jeg godt, hva'? Det er du. Du er flot. Prøv at dreje dig. Prøv at dreje dig rundt. Flot. Det er godt. Nej. Men ikke. Jeg har to. Mere for to. Den mere for to. Mere farve. Derovre. Jeg kan tage med det her. Ja, det er det. Det skal jeg også have. Det er for mig. Det er næste her, Janne. Det er næste her.
Stine, flyt dig. Prøv lige at dreje dig rundt, så jeg kan se dig. Ja. Ej. Så Stine, kigger hen til mig igen. Prøv at dreje rundt. Nej. Du er så... Jeg kan næsten ikke se det. Jeg kan se det. Ja, det kan jeg også. Hvad farve må hun have på neglen? Og så drejer du rundt. Så drejer rundt. Vend ryggen til. Det ser flot, den er. Drejer du rundt i lidt, Ben? Ikke så hurtigt, lige så langsomt. Flot. Langsomt da. Prøv at kigge på mig igen. Og vi vil gerne lige sige efter hende. Hun er så bare flot, hun er. Ja, bare flot. Ja, hun kan hun skal farve. Tror du, det mor og far, de kan kende dig? Godt, drej dig lige så stille. Jeg vil også til at se os. Og jeg vil også til at se det. Fordi så bliver det. Ja, se lige. Og hvem der er det billede af? Jeg vil selv sammen. Godt. Og nej. Eller det er det huset. Hvad med mig? Og filmer med. Hvor tit kan du komme? Hvad? Vi kan ikke Nej, det må vi jo få se på teateret fra. Det skulle jeg også se. Og jeg bare store hatbøger. Er det mørkt? Og det får jeg også tænkt til. Jeg kan høre film mørk. Gå ud og lege. Nej, du bruger jeg pølse. Det kommer igen. Det kommer igen. Det kommer igen. Jeg kommer.
gå væk. De går stadigvæk ikke væk. Ja, de går stadig. Så får jeg godt ikke lov til at låne. Du er heldig, at jeg ikke har lånt din. Så! Nu! Du kommer på den. Så gør vi det 2 gange. Det er nok for mange til at være på 1 gang. Der må lov at sidde 2 på forsædet. Det er fordi bilen ikke kører. Hvad med den sidde på forsædet? Så får Morten og Christine ind på forsædet. Jeg kan ikke ligge og vise de andre, der har noget i det. Ja. Så vi sætter ind her også. Det er ikke noget. Har du blå blink i år? Se, ligesom oven på bilen. Hvad? Tror jeg, vi skal på radioen til at sige noget. Hvad var det? Hvad siger du? Hvad? Det flytter ikke også? Så må I da komme ud nu. Ja. Der er i bilen, hva'? Tror jeg må køre med så mange? Nej. Og ikke køre med Vi kan jo ikke sidde seler alle sammen. Det skal vi jo huske også. Ja. Og vi kan få den til at sige babu også. Ja. Ja. Se. Det var noget. Det var helt forskrækket, ja. Hvad tror I, vi kalder sådan en her? Lidt noget slik. Slikkepind. En slikkepind. Nemlig. Det er først på derude. Det var lige. Blomster til dig. Det er det også til dig.
Og så fordi jeg ikke kunne finde det apparat til Emil, så skulle jeg jo troede, at jeg skulle til at have det om. Så var det bare det der skide rør, der skulle hænge til. Det var en kvinde. Du er sikkert sove, Benita. Du må gerne være vågen. Hej Jakob. Jakob, hej. Godmorgen. Hej Jonathan, godmorgen. Morgen Madsen. Hvor er dit sovdyr hen? Hvor er dit sovdyr hen, Grit? Jeg går med dig. Det er som med 3 år, jeg kan. Morgen. Hvad for noget? Ja, jeg sover i etagen over ham, lige så meget som du sover oven på dine. Jensen. Rigtig fin solskin. Vi kan godt pakke gummistøvlerne væk nu. Skidt, det har jeg heller ikke. Det var da ikke det regne, men jeg tror ikke det. Cool. Altså, det bliver ikke regnet, fordi jeg er så gummistøvlerne. Tak. Tak, det har vi derinde. Ja. Hun har fået ryddet op efter 2 grundejere i Mølling. Aalborg Styrke. Kan jeg flytte til, at jeg kan se, at der står mit fad med kager derhen også? Det var godt. Skal vi gøre et eller andet, så jeg kan komme væk i stedet for? Ja? Prøv at kigge ned i dit suppe, du kan se, hvad det for grøntsager der er derinde. Det er rigtigt, der er kartofler. Det er sådan en der. Hvad er det grønne? Ja, og de orange. Hvorfor er suppen så længe? Og det der. Ja, må vi få det her? Ja, i dag må I. Den går jeg ikke med. Vi bliver uvenner. Vi bliver uvenner. Jeg elsker det. Det gør vi ikke mere. Au. Fint. Vil du have noget? Ja, så går vi så lidt. Det er godt.
Det er så vores kære dyr. Nej, det er også bare i orden, dem der ved. Det er også dem, der ved det. Det vi vidste ikke. De skal bare komme frem med deres... Alle Marie, er I klar? Hvis nu det er træls, så kan I komme tilbage for at støtte. Ja. Kom, alle Marie. Marie, kom. Og hvem er så tilbage? Det er alle brummerne. Ja. Og hvem er en Marie tilbage? Emma. Ikke se, det falder lige så let an, når man sådan lige tager fat her i. Se det? Er der flere, der kunne tænke sig at prøve? Ja, Simon, så kan du bytte plads med Simon, så kan Simon prøve at rykke. Har du grillen? Det der. Og se, så er du lige her. Så rykker du det der ind af. Ja, men hvad er det der? Se, det falder lige så let af. Kigge, det er ligesom pindsvin. Ja. Kød. Ja, så har jeg haft nogle piger i. Jeg synes ikke, det er noget kød. Jeg synes, det har jeg. Det er også fløde. Jamen, det er også fedt. Magnus, du må også gerne rykke. Frederik, det er du nogen af. Skal jeg fjerde her? Hvor er du nogen af? Og hjemme? Det er bare her. Det skal også ud. Alle sammen skulle. Simon, hvem kan så tænke sig at prøve? Prøv at rykke, Emma. Simon, så bytter du lige med, eller så er vi lidt længere over. Så er det over. Amalie, skal du ikke ned og prøve? Jo, lad os komme. Og David, kom ned og prøve. Så rykker I flere her. Stil op, ikke? Emil, godt prøve. Kom Emil. Skal du heller rykke nogle flere her? Her, rykke. Her. Du kan have den ned i posen, ikke også? Og Emil, du kan også prøve. Og du tager det bare væk. Du skal nok komme til. Der er også en anden side for det. Ryk til, Amalie. Så bytter I lige plads. Amalie, vi skal i posen. Og Johanne, Christina og mig, så de også prøve. Altså Knudsen, har du prøvet? Kan jeg prøve nu? Christoffer Bjerg, tag der lidt. Det synes jeg, det er sæt, Grete. Nej, den prøve. Det er meget nemmere for jer. Det er godt klart, Du skal ikke røre det blod. Du er god til det. Det går nemt, ja. Gør det godt, Claudia. Skal du prøve med mig? Du kan godt gøre sådan. Hvor skal æggene ligge? De er inde i den, hvis der er nogen. Bare til det. Så skal vi prøve at åbne den op og se, om der er nogle æg. Men når nu vi skal først have alle fjerde af, fordi ellers så bliver det sådan noget ulækker noget. Men fjerde af, ikke også? Hvad? Fjern. Alle fjerde. Det skal være helt glat. Hallo, hvornår er det min? Der er også plads i her. Den er ikke 30. Så lad nu det. Den kan man også have nu. Der er ikke prøvet. Der har man prøvet det før, tror jeg. Jeg tror også, man har øvet sig i små. Skal vi vende om, der er vist ikke så meget mere. Så skal vi se herovre. Louise, skal du prøve? Tilbage. Prøv du at tage fjeld. Det gør ikke noget. Bare til det. Ja, det er jo godt. Du må godt tage en mere. Du må gerne tage nogle der, Katrine. Jeg har en hånd. Jeg skal give til nogen. Nej, der skal ikke fjerne. Dem putter vi i sæk, fordi de er våde og ulækre. Det var værd, hvis det var et gåsefjer, så var de tørre. Så er vi også fjer over det hele. Katrine, du må gerne tage nogle flere, vil du det? Du skal ikke tage så mange af gangen, Jon, så kan du ikke styre det. Du får af gangen. Skal du prøve nu mere, Louise? Hvis vi er heldige, kan vi se skelettet. Jamen, det er først, når vi har kogt suppe. Nej, du tager alt på. Nå, det var heldigt. Prøv lige igen, Louise. Vil du det? Frederik, nu er der plads til at hente med Katrine. Nej. Okay. Jamen, det må så er der nogen herhen, der ikke har prøvet. Så skal de to lige prøve. Se.
jeg holder her, så kan I godt tage det. Der. Det er de 4. Henrik, skal det her ikke også Det af? hele skal. Det skal være fuldstændig. Du synes, det er så sjovt selv. Jamen ryk til. Dan, du også ryk til her. Hvad det skal rykke til? Jeg er næsten ikke på bilen. Jeg er på bilen. Slet på bilen. Ved I hvad, det er heroppe, vi skal se. Hey, det er ikke, vi skal ikke lege nede på jorden. Vi skal se heroppe, vi skal ikke rykke flere nu. Hvem har ikke prøvet at rykke i hønen endnu? Lasse! Lasse! Kom. Det er ikke nemt, Du skal også prøve at rykke her. Og alle har prøvet på nær dig. Den er varm. Den er varm. Du mærker, den er godt varm. Du mærker det? Det vi har skoldet den. Se, så rykker bare dem her. Det bliver altså lidt mere. Hold nu hernede. Ja, de gør bare. Klistrer de på din? Eller din? Jeg kan ikke se ned. Hvor er Marie Hansen henne? Det er derpå. Derpå. Det er lige det derpå. Ja, det der hovedet. Værsgo, Lars. Vække æg. Ja, vi skal se, om der er i en. Det er bedst også i. Jeg har aldrig prøvet før, det siger jeg lige. Ja, ja. Hvor er Helt det? derude. Jeg tager kun det første, jeg får det resten. Jeg vidste ikke. Er der noget der i, Lone? Hvad er det, Lone? Hallo? Lars, kommer du lige? Jeg troede, der var æg deri. Så skal der være et eller andet sted. Eller ikke mest professionelt gjort det. Ved du, hvad det er? Nej, ved du, hvad det er? Det her, det er hjertet. Ved du, hvad det her det er? Ja. Farven. Og det her, det er lever. Lars, du ikke gå ind lige over til. Og det er givet til dig. Hvor man egentlig ikke det der hjemme. Det er også den lille på musik. Man må se det. Så, nu stopper. Så vi er sikre på. Magnus! Magnus! Jeg fangede et par. Hvem har ikke fået kage? Det var
Simon, Maiken og Claudia vil ikke have kage. Så kom hen og få. Ida, har du fået kage? Hvis det ikke Maiken dømmer, så er min fødselsdag. Maiken, Claudia, har du fået kage? Karoline, har du fået kage? Har du fået kage? Okay. Så må Jeppe have lov til kagen, ja? Det er dig. Har I fanget noget herovre? Hvad siger du? Har I fanget noget herovre? Nå. Du skal altså ikke drikke mere. Vi spiser. Hvad er du finder efter, Magnus? Ja, den der må du godt. Ja, du har også en stor øjne. Så skal man lægge dem her ned. Hvad med dig, Niels? Der tabte. Hvem skal så have? Fisken. Smidt ud. Jeg kørte ind i. Ja, det er hårdt at være på fisketur. Nej, I skal ikke hoppe derfra. Ja, det er træls, når man skal rydde op.
lige en derovre. Okay. Så vi kan Nej, hvad skal vi gøre? Jeg vil lige 2 sekunder, jeg skal lige drysse for hende. Mangler lidt på halen. Stop. Det må vi lige have ordnet. Ja, den ligger her. Så fik jeg lige en hul. En fyrsten. Der er en streg. Det er jo klart, Det ligger du lige på kanten af tallerkenen. op på den der. Ja, det kan du også. Men hvis det ikke Jamen, I skal nok få lov at prøve alle sammen. Prøv at se. Prøv lige at se. I får lov alle sammen. Ej, det var stor, hva'? Se, hvis nu går lidt tilbage. Prøv lige at. Se her. Så er der 2 der, hvor du 2. Ja, kom her. Den lader vi ikke, fordi den ligner slet ikke. Helt ned på jorden gør det, for så får I jord i støvlerne. Se her. Så kan han ned, så ryster du. Sådan. Ej, hvor står der en trillebørn. Lasse, hvad laver du lige? Ja, det er jo rigtigt. Se, så piller vi lige det der af, ikke også? Se her. Skal du putte den hen i trillebørn nu? Vi skal have det der af. Også det der. Det der. Og nu er jeg gerne prøve. Prøv at se her, så tager du sådan her, så bliver du hen. Ej, men så må du lige prøve at vente til de andre. Så er de andre. Se, det er sådan. Kan I se, man kan købe sådan nogen nede i brusen? Hva? Ja, det kan man godt. Altså, de er altså godt nok nyvasker, når man køber dem dernede. Men man spiser de her blade. De der spiser man. Og det smager rigtig godt. Spis det. Prøv lige at se snavset den er. Har du lyst til at sætte tænderne i den? Den er ikke Men den dufter god, kan I lugte? Ja. Hold lige lugt. Hold lige lugt. Det er mig, der vil spise. Det lugter, den der så. Ja, den lugter, ja. Det er jo ikke Nej. Er I sikre? Er det noget, I kender? Og I kan ikke lide dem, vel? Det er også lige mig. Hvad? Ja, så tænker jeg. Hvad er der? Er der noget hot derinde? Nej. Gå derhen. Jamen, ved du hvad? Prøv at se her. Prøv at se, når man åbner den. Er du sikker på det? Jeg har fundet en. Jeg har fundet mig. Det der er det knolden, man bruger til at spise. Ja. Jamen, man kan ikke, det smager ikke så godt, som den to op i den anden ende. Men det kan spises, men det smager ikke ret godt. Det var det. Ja. Hvad finder I? Jeg har fundet en stor en. Hvad med den her? Prøv at se, den er stor, den her. Jo. Også. Hey, hvad er det der? Hvad er det der, hva'? Hvad? Og nu skal I så selv have lov at vælge, hvad det vi skal have. Jeg vil det der. Jeg vil også det der. Nej,
jeg kan ikke se det på den anden. Det er en paraply. Ja. Skal vi smide det i trillebørn? Hvad? Cola nu. Har du cola med? Hvad er I ved at lave? Hvad, Patrick? Hvad er I ved at lave? Hvad til? Ja, hvad er til? Grøntsagssuppe. Ja. Hygger du dig, Birgitte? Jeg kommer lige straks. Jeg synes, det er Tak. Og det siger far, det vil jeg sige. Så I se, hvordan Jette hun holder. Jette var lige oppe i mit øje her. Jeg røg op på min røg. Jeg røg faktisk lige op på min røg. Hvad er I ved at lave? Så skal vi finde den her. Skal du have et stik? Ja, så vil jeg gerne have lov til at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til Cirkus Minimum. Håber, vi kan få en god eftermiddag sammen. Det er dejligt at se, at I er kommet så mange. Velkommen siger vi til jer, som er gæst. Sæt jer til rette, så går det nok bedst. Stærkman, klovine, dans og trylleri. Håber det hele er noget, I kan lide. Vi laver cirkus så godt vi nu kan. Piger og drenge er med alle mand. Nogle jonglerer med bolde med mere. Følg nu blot med og se på, hvad der sker. Bliv I ej bange, vi ved, hvad vi gør. Det er lidt farligt, men se, at vi tør. Vi står på glas for orkester med ring. Se, de nu stemte på, hvad de vil bringe.
Så vil Lasse, han vil lægge ud med et når, hvor han går på bomben og balancerer strålen til der. Så vil Maria komme ind og lægge på balancebommen med tallerkenen. Og så vil Claudia gå baglæns på balancebommen. Så vil Maria og Claudia vise, at de kan bytte tallerkener.
bomben med ild i. Han brænder sig. Så har vi også. Skal vi lige vise, det er en tom hat, det her? Det kan man da ikke se. Hokus pokus. Dødeboller med kokos. Og så vil Nana komme og vise, at hun kan stikke en kniv igennem hendes fingre. Gør det ikke godt, Nana? Så vil hun også vise, at hun kan trykke en 2 kroner om til en 4. Skal du have en 2 kroner? Ja. Jeg har lige en her. Har du allerede fået den om? Det var godt. Og den første, det er sneløven Benjamin. Og sneløven Cecilie. Og løven Mads.
Hvad er det, de siger? Flot. Op, her. Og løven Ida. Og løven Ea. Benjamin. Derover. Og Mads. Og Ida. Og ja. Nå, det er. Kan I så komme op på bagbenet? Op. Og tilbage igen. Og så. Og så kommer der ild. Så hop du igennem over her. Ja. Kom. Ja, og vi vil sige tak til de lille dyr. Og dansepiger. Højere musik. Ja, det kommer. Gå rundt, piger. Kom, gå rundt. Kom. Rundt. Fint. Rundt, kom. Kom, der. Kom, så rundt. Går vi rundt. Kom. Kom her. Så skal pigerne hen til mig. Kom. Rundt om mig. Og hestene, de løber. Galop. Kom, Armin. Kom. Slås. Løber vi, kom. Det var flot. Og så danser vi. Og drejer rundt om os selv. Kom. Det var flot. Og så løber vi den anden vej. Kom. Galop. Kom. Kom. Hopla, kom så. Løbe den anden vej. Kom hele vejen rundt. Flot, kom så. Løbe. Og så skal vi ud på en række. Kom, derud til publikum. Kom ud på en række publikum. Sådan der. Kom. Ud på en række. Sådan. Og så åbner I for publikum. Kom. Hestene, kom. Kom, de er så op på en række og stå.
Så har vi også fået besøg af nogle stærke mænd og en brobryderkonge. Og først skal vi jo have de væk. Tunge væk, og der er vi en mere. Tak til Christian. Og så kommer, og vi har fået besøg af Frederik Badut. Og Frederik Badat.
Ja, så skal vi lige have nogle nye rekvisitter ind på en meget tung jernklok. Og der har vi fået besøg af Christian Jernklo til at løfte den. Og han kommer her. Han vil nu vise, at han kan løfte denne tunge jernklods med pegefingeren. Vi har så mange stærke mænd, der kan hjælpe. Og så har vi også fået besøg af kaptajn Skæg og Benny Bomstærk. Høferne med muskler. Og de vil nu vise, at de kan hive denne jernkæde over. Tak til kaptajn Skæg og Benny Bomstærk. Og her har vi fået besøg af udbryderkongen Jonas. Han har sin hjælper med. Vi vinder ham med et ret tykt tog. Frederik vil nu binde udbryderkongen. Men nu finde en god tyk skrue, så det ikke kan lykkes at komme fri.
Det var vist dejligt. Det er dejligt. Det er dejligt. Og nu vil vi vise, at de kan gå stå på glasgård også.
Næste gang. Ja. Men det er bare lige... Ellers så kommer hun ikke komme i den. Patrick, sæt dig ned. Kom nu bare.
Jeg skal ikke tage lille dig. Og glæsko. Jeg vil sætte lige ned. Jeg kan også have det. Okay.